Hallo alle sammen. Der er flere, der sådan har tænkt og spurgt lidt på, hvad laver I egentlig på sådan en dag? Så jeg tænkte lidt på, at det kunne være sjovt måske at komme med en tur på arbejde. Se, hvad laver sådan en rodetoningsmand på en ganske almindelig mandag er det så i dag. Og i dag er jeg sådan set startet ud herhjemme i vores eget lille bitte værksted med at lave en ID-Boss. Den skal have 5% toning. Så den er lige ved at få en omgang film i de bagerste 5 ruder. Og det bliver bare super godt. De fleste synes, når de får leveret en bil fra fabrikken, det er egentlig både Bossen, men også super mange andre biler på tværs af forskellige mærker, at den der originale toning, der er i glasset, det er faktisk bare en farve, der ligger i glasset, for at det skal se pænt ud. Der er ikke rigtig nogen form for UV-beskyttelse eller varmeafvisning i glasset. Det er egentlig bare for, at det skal se pænt ud. Men mange synes, den er en lille smule for lys, og kunne godt sådan lige tænke sig, at den fik en lille smule mere. Og derfor er der faktisk ret mange, der vælger at få sat solfilm i ekstra. Og det er der jo flere fordele i. Dels giver det noget mere toning, sådan så at man får lidt mere privatliv i bilen. Nu er det jo en bil med nogle ruder, der står ret, nu skal jeg se, om jeg kan finde den der, ret lige, altså ret lodret. Og så er de faktisk også lige i øjenhøjde. Så det gør jo, at når man står og kigger på bilen, så kigger man faktisk igennem bilen. Hvor at når du kigger på en ganske almindelig personbil, så kigger man jo lidt ned i glasset, og så er det, man kigger ned i sæderne. Og så virker den meget mørk, selv med en relativt lys film faktisk. Så derfor så kan man godt gå en tone mørkere på sådan en Boss her, fordi man netop har den her, har de her ruder siddende oppe i øjenhøjde. Så her der går vi med den helt mørke, og det bliver bare mega godt. Så det er sådan den første opgave, der lige er i dag. Den er jeg i gang med, så den vil jeg gøre færdig nu. Og så tænker jeg bare, at I kan komme med videre på tur, for så skal I nemlig ud og køre. Så blev den Bossen garanteret færdig. Og nu holder den her. God mørke ruder her. Så det blev super fint. Og for at det ikke skal være løgn, så har vi fået smidt allerede en ny ind i køen her, der skal laves. Det er til den lokale elektriker. En lille Ford Connect her, som skal have nogle reklamer på. Men det bliver simpelthen ikke nu. Selvom det kunne de nok godt tænke sig, det blev. Det bliver lidt senere. Men nu vil jeg køre afsted til næste kunde. Nå, så kom jeg i bilen. Kursen er sat mod Holbæk. Vi skal op og lave 2 biler med solfilm i Holbæk. Den ene er en Passat stationcar, der skal have noget solfilm i de bagerste ruder, inden der snart er ferietid jo. Så der er en hel del, der ringer i øjeblikket, at de skal på ferie lige om lidt, og de kunne godt tænke sig, inden de kører sydpå, at få lidt varmedæmpende film i ruderne til børn og kæledyr osv. Det giver jo super god mening. Så det er på vej op for at løse nu. Og så er der en Audi A3'er, der også skal have solfilm i de bagerste ruder. Så ved man da lige, hvad man skal få det næste stykke tid til at gå med. Og sidst men ikke mindst, så efter det, så går turen en tur til Tostrup, var det vist nok, for at få sat noget sandblæst folie i nogle vinduer ind til en udstue. Sådan så man får en masse lys ind, men man kan ikke kigge ind og ud, så man får noget privatliv der. Så det er programmet i dag, for mig i hvert fald. Så er jeg jo så heldig at have en masse gutter ansat, det lyder så voldsomt, men jeg har en 3 stykker, der er ude og lave lidt. De er vist i København i øjeblikket og lave noget udskift af noget solfilm på en facade fra noget lift. Så der er også gang i den der. Så vi er sådan lidt alle steder, kan man sige. Men jeg ser lige, hvordan mulighederne er i forhold til at filme, når jeg lander ved næste kunde. Og vi ser, om det giver mening. Upti, så fik vi også lige lavet Passaten her hos første kunde i Holbæk. Ser sådan her ud. Så det er jo sådan set også blevet rigtig godt. Så fik vi landet ved næste kunde her i Holbæk. Og der står sådan en fin A3'er her. Lige at vente på at få lidt film i. Lidt sjovt, hvad den her der er faktisk film i bagruden på den. Det var kunden ikke lige opmærksom på, så det skal vi lige have fundet ud af, om vi bare skal sætte noget i siderne, der matcher, eller om vi skal
have det skiftet, eller hvad vi skal. Det man kan se det på, det er rundt i kanten her, hvis man kan se de her prikker, der er, jamen, så betyder det, at der sidder solfilm i bilen. Og det er egentlig fordi, at det er sådan nogle keramiske prikker, der er i glasset, eller på glasset, så filmen den kan kun klistre på prikkerne, og ikke imellem prikkerne. Så det er egentlig en måde, man kan se på, om man har solfilm i bilen, eller om det er en original toning. Hvis det er en original toning, så er glasset helt farvet, og så kan man næsten ikke se prikkerne. Så det er en ret nem måde at se det på. Så fik man da også lige lært lidt i dag. Jamen, så ankom vi til dagens sidste montageopgave her i Taastrup. Det er de 3 glas her, der skal have noget sandblæst folie på, så man ikke kan kigge ind og ud, men så man får en masse lys ind, så man får noget privatliv her. Så det giver jo egentlig super god mening. Så det tænker jeg simpelthen lige, jeg vil begynde at skære lidt op her. Og så få sat det på. Så kommer der noget sandblæst folie på her. Så nu har man lidt mere privatliv i sin fantastiske udstue her. Der er bare varmt herinde, kan jeg godt sige. Så nu vil jeg pakke sammen og komme ud i kulden. Men det blev noget, der smager godt. En god løsning. For stadigvæk at få noget lys ind, men få noget privatliv samtidig. Lige halløj, så skal jeg love for, at det blev en fed dag i solfilmsmontørens liv. Dejligt vejr. Virkelig solskin og varme på. En lille smule vind, det er også fint, så vi ikke dør helt. Prøv at se en udsigt her. Hvad Varpe har. Ja, men altså, hør nu. Hvor er det ærgerligt, man skal kigge ned i vinduer, i stedet for at kigge ud over den her udsigt. Det er virkelig flot. I dag står den på... kan jeg lige zoome lidt ud? I dag står den på ovenlysvinduer. Skråvinduer, hvor der kommer super meget varme ned. Så der skal vi lige have lagt noget solfilm på, for at få reduceret lidt varme der. Så det bliver spændende. Så fik vi altså lige monteret lidt solfilm på den her tagtop her. Prøv lige at se her engang. Så blev der lige sat på hele den her stykke. Og hvis vi lige går igennem her, kan vi lige være her. På den anden side også her. Det er virkelig effektivt at få sat sådan noget solfilm på. Den her, den er helt neutral. Der er faktisk ikke noget spejling i rigtigt. Så man kan faktisk kigge lige igennem den herindefra. Og udefra også, så det er mega godt. Så får man altså betragteligt nedsat varmen i rummet hernede. Det er på et hotel, så det er alle gangene, der er hernede. Så der er virkelig drøn på varmen. Filmen, der er monteret her, det er en 3M Neutral 35 hedder den. Det er faktisk en rigtig pæn solfilm, må man sige. Man kan lige se den anden herovre også. Vi har lavet den anden, I så lige før. Det var den herovre. Nu har vi også monteret på den her. Lidt mindre. Så der er virkelig kommet afvisning her. Det er rigtig fint. Det, der er det fede ved solfilm på bygninger og på glas på den her måde, er jo, at man kan bevare det naturlige lysindfald. Man får faktisk bare sorteret alle de der irriterende stråler væk, der er fra solen af. Altså alle de her UV-stråler, der misfarver ting, og som også er dem, der varmer utrolig meget op inde i rummene. Jamen det bliver ligesom kastet væk, når det rammer filmen her. Så det beskytter interiøret i bygningen, og det sænker temperaturen i bygningen betragteligt. Så det er en super fed løsning, hvis man egentlig gerne vil have lys ind, og man ikke bare gerne vil have lukket af. Mange gange så kan ruderne heller ikke tåle at blive lukket af. Hvis man bare lukker dem af med lad os sige, en sort folie eller et eller andet, eller for at bare lukke, jamen så vil de springe, fordi det vil simpelthen suge for meget varme til sig. Men en solfilm er udviklet til at absorbere noget af varmen, men også reflektere
en stor del af varmen væk fra ruden, så ruden faktisk uden problemer kan holde til det. Så det er værd også lige at tage med, når man får lavet solfilm. At det er også derfor, at vi tit og ofte installerer solfilmen udvendigt. Nu er det lidt svært at installere indvendigt på sådan et som det her, så der giver det mest mening her selvfølgelig. Men når vi begynder at snakke sådan noget med trelagsglas, hvor at du har en UV, eller det hedder det ikke, det hedder sådan en indvendig coating på yderste del af glasset, og så har du det her gas inde i ruden, der ligesom isolerer rigtig, rigtig godt. Og det er jo super fint, at det kan holde på varmen om vinteren inde i bygningen. Men der kommer stadigvæk en masse solvarme igennem om sommeren, og også om vinteren for den sags skyld. Og det kan så ikke komme ud igen, fordi når det prøver på det, jamen så bliver det ligesom sendt tilbage igennem ruden igennem af det udvendige glas, fordi at der sidder sådan en energicoating på. Hvis man så installerer en indvendig film på det indvendige glas, så den varme, der alligevel kommer igennem ruden og ind til filmen, bliver jo så sendt tilbage ud igen, men bliver så sendt tilbage til solfilmen igen af den her coating. Og så er det, at den her varme, den egentlig bare kører frem og tilbage mellem de to, det yderste glas og det eneste glas. Og det kan den ikke holde til. Så springer den simpelthen, fordi varmeophobningen bliver så voldsom. Og så er det jo gas, der er inde i ruden, så den udvider sig kraftigere, end hvis det er almindelig luft. Så derfor, når det er trelagsglas, så er det altid udvendig montering. Og generelt så kan vi bedst lide at montere udvendigt, fordi det giver bare den bedste effekt. Fordi det er jo udvendigt, solen rammer først. Og hvis vi kan få afvist solen med det samme, så får vi en bedre effekt. Så det var sådan lidt tekniske data omkring det, men det kan godt blive lidt nørdet og så videre, men det er nu også meget sjovt en gang imellem. Så nu er dagens opgave færdig her. Så kan vi sætte kursen hjemover. Det kunne jo have været fedt, hvis man lige havde kunne sejle på arbejde, men det er jo ikke alle, der har den glæde, men sikke en udsigt herfra. Det var fuldstændig fantastisk. Det må jeg nok sige. Nå, så blev det en ny dag her i solfilmmandens hverdag. Det er jo simpelthen så godt vejr i øjeblikket, at det næsten ikke er til at forstå. Det er så dejligt. Det betyder jo bare, at der er rigtig mange, der gerne vil have solfilm på deres vinduer. Hvilket man jo godt forstår. Det er både på deres bil, men også i deres hus eller deres udstue, eller hvor det nu kunne være. Så i dag der er kursen sat mod en villa i Ringsted, der skal have noget solfilm i for varmen. Og de er gået med sådan en neutral løsning. Lidt ligesom den i går, bare lidt mere med lidt lysere og så med lidt blåligt skær i. Den blev virkelig flot. Så den er vi på vej ned nu for at gå i gang med at montere. Og så tænker jeg, at det kunne være lidt sjovt at prøve, om vi kunne lave noget video af, at det bliver monteret også. Altså, så man egentlig kommer lidt med i processen på, hvordan gør man egentlig, og hvordan ser det ud, når man egentlig sætter film på sådan en rude der. Så det vil jeg prøve at se, om det kan lade sig give sig på en eller anden måde at filme på lidt forskellige måder. Både hvor vi måske filmer sådan lidt close-up på, så man kan følge med på, hvad hænderne laver. Men også, at vi måske kan lave noget på noget afstand og lidt, så man kan få sådan en stemning med det omkring det. Så det er sådan lidt en test. Nå, det var lige telefonen, der ringede, så jeg blev lige afbrudt der. Så jeg skyndte mig lige at slukke for kameraet. Men det var egentlig fordi, jeg tænkte, at lyden ikke ville komme med. Men det gør den jo i og med, at jeg har en mikrofon på, der kører til kameraet. Så man skal lige vende sig til det. Men det bliver spændende. Jeg glæder mig til at komme ud og sætte noget solfilm på i det dejlige vejr her. Og jeg glæder mig til egentlig også at vise lidt, hvad det er, vi laver. Der er jo også rigtig mange, og det synes jeg faktisk er super fedt. Der er mange, der ringer og skriver til os og spørger, om de må købe noget solfilm af god kvalitet, fordi de gerne selv vil sætte det på. Og faktisk er der jo nogen, der faktisk lykkes med det. Og det synes jeg bare er super fedt, at man har mod på at prøve selv. Så det er man også velkommen til. Og
og simpelthen købe det, og vi kan skære det op på de mål, I gerne vil have, sådan så det måske er nemmere at få det sat på. Så det er også en mulighed. Så der er virkelig mange, der benytter sig af den her mulighed for solafskærmning. Og det er bare mega fedt. Så men nu kører jeg derud af, jeg er der om ikke så længe. Så får jeg sat lidt gear op, og så ser vi, om ikke vi kan lave et eller andet spændende ud af det. Så det får jeg lige styr på, og så må jeg bare lige se, hvordan det bliver. Så. 2 sidste etappen her. Og vi har taget den rigtige film den her gang. Det har det med at være lidt nemmere. Vi må gøre sådan. Det er Mike. Pænt goddag, Lasse. Ja. Sådan. Ja. Det er noget med på sådan en, den er tonet lidt, den bagerste, ikke? Okay. Sådan, ja. Ja, selvfølgelig ja. Det kan vi sagtens få det til. Det er at tage den rigtige toningsart der, så skal vi nok finde en, der passer til. Helt sikkert. Ja, jeg har en god idé om, hvad der er, der sidder i den fra fabrikken af, så det er ikke noget problem. Det skal vi nok finde frem til i hvert fald. Jeg tror. Nej. Jo, det kunne man sagtens. Man kunne sagtens sætte en mørkere en i bagruden, og så lige nummeret lyser i sideruderne, hvis man gerne vil det. Det kan man sagtens gøre. Det er der faktisk nogle stykker, der gør, ja. Så det gør vi bare. Det løber op i 2500, alt inklusiv moms og det hele. Leveret monteret det hele. Altså ude hos, så er det ude på vores værksted, hvis det er muligt, ikke? At du har tid til det en dag, at du kunne kigge forbi, så vil vi gerne lave det. Kan du tro. Altså, hvor fleksibel er du? Altså, det tager nok lige, altså... Ja, det er sådan lidt op, hvordan det lige går, men en 1,5 til 2 timer skal man nok i hvert fald sætte af, og så kan det drille lidt en gang imellem, måske ikke, så... Men altså, hvis du har mulighed for at stille den af ude hos os en dag, og du kan undvære den der, så vi har den en dag eller en halv dag eller et eller andet, så vil det være luksus. Eventuelt kan du jo stille den aftenen, altså hvis der er mulighed for dig, så kan du sætte den aftenen før, og så vi har den fra morgenstunden af dagen efter, hvis det er, så kunne det måske være, det kunne gå op på den måde. Men det ved jeg ikke, det kan vi jo. Vi ligger faktisk ude på Solbjergvej nummer 4, som det er lige nu, lige bag ved Finderup Kirke, ligger vi ude. Vi er faktisk i gang med at rykke lidt større lokaler efterhånden, men vi er ikke lige helt rykket op endnu, så vi kører det stadig lige derude fra, som det er lige nu. Ja, det kan det, ja. Nej, hvor sjovt. Nej, hvor godt. Sådan, mand. Ja, selvfølgelig. Jeg har nogle prøver derude, du kan kigge, og vi kan også bare lige sådan, når du kommer, så kan vi lige, holde det lidt på bilen eller et eller andet, så du lige sådan kan få syn for sagen, at vi tager den rigtige, at ikke det bliver for mørkt, og så det kommer til at passe præcis, som du gerne vil have det der, ikke? Ja. Det... Ja. Nej, men det har jeg heldigvis, så det skal vi nok finde en god løsning på. Det er jeg helt sikker på. Så vi kan bare holde det op der. Ja.
Jamen, vi er der sådan fra klokken 7 og så frem til klokken 3 cirka. Lige kigge en gang. Jeg skal se, om jeg eller nogen er hjemme der. Der er nogen derude der, hvis der er. Så det kan du godt, hvis der er. Kom forbi og kig på det. Der går vi lige ud og kan se, der er nogle biler booket ind der. Vi går og laver lidt derude. Så der er i hvert fald nogen, der lige har forstand på det. Det er jeg... Ja, det vil jeg være, ja. For jeg skal lave... Ja, det vil jeg være. Så... Nej. Jamen selvfølgelig. Ja, men det... Lige præcis. Ved du hvad, det synes jeg lyder som en god idé. Du kommer bare ud i morgen formiddag, og så kigger vi lige i kalenderen, og så kigger vi lige i viften, hvor mørkt det skal være. Og så laver vi bare en aftale ud for det. Det er ingen problem. Det var så lidt. Ja, det gør vi i hvert fald, du. Tak for det. Ha' godt. Hej, du. Hej. Det er lige lang nok, den her måske, kan man sige. Nogen har været gavmilde, da de skar det her. Den lige overkanten. Jeg har skrevet den med af, der skal jeg lige med ind. Hvor rykker den faktisk igen? Så. Den der.
Det er utroligt. Nu skal vi få sådan her til næste gang. Så presser vi lige godt efter her. Jeg skal hilse at sige, at det er varmt i dag. Godt nok. Få det tændt for varmen, dog. Ja, der har lige været lidt stille på de andre videoer, fordi man koncentrerer sig alligevel en hel del, når man står og laver det her. Man glemmer helt, at man filmer faktisk. Så det er nok meget godt. Så bliver det helt naturligt, det må rende og lave. Jeg sidder fint nok, tænker jeg. Sådan der. Selvom vi har rengjort vinduerne en gang, så får de lige ekstra tur her inden monteringen. Jeg synes, det er simpelthen bare det halve arbejde. Sådan en lille sort dims der, vi kan få med af. Nu sidder der faktisk en del af, kan jeg se. Det er bitte små sorte klatter. Så er de væk. Ja, det kan måske virke kedeligt at følge med i, men det er sådan set mere kedeligt at have prikker i sin film, så det skal vi ikke have. Sådan der. Det er meget bedre. Således. Så er det den her. Jeg har skåret det hele op hjemmefra, så jeg har været ude og kigge på opgaven og måle det hele op. En lille bitte smule for store, så vi og forberede. Jeg vil lige en mere på her. Det er faktisk en del nemmere, når man sætter film på, at man kunne rulle den anden vej. Altså nedfra, opfra og ned. Det er absolut et foretræk, må man sige, når man laver sådan noget her. Men når ruderne så lige vælger at være bredere end de er høje, så er det altså lidt en udfordring at rulle dem den vej på, fordi det bliver lidt noget mærkeligt noget at stå og slås med. Så det er den anden vej, det foregår, og det må man bare leve med. Kan det være, at vi snart lige skal på jagt i haven efter vores ting, der begynder at blæse lidt op nu. Men stadig ikke noget, der er svært at håndtere. Det er jo dejligt. Ja. Vi har den med her. Ja.
hjørnerne. Ned med den der. Det er lidt tilretning heroppe, vi kan lave. Jeg kan godt lide den der ensartet rundt i kanten der. Må gerne se lidt pænt ud. Så. Prøv lige en ekstra tur her, så vi er sikre på, at vi har reddet det hele ud. Ja. Nu garanteret en mere. Det er faktisk en ret neutral film. Det er faktisk svært at se forskel, når man lige står og kigger her, at der ikke er noget på den, men der er noget på den. Hallo igen. Jeg nåede ikke engang at få taget en færdig video af det hus, jeg lige var med på, men det var fordi, at der lige var en af vores gode gamle kunder, der ringede, at de havde købt sig en crafter, der lige skulle bede om lidt solfilm i de bagerste ruder. Så det fik vi da lige klaret på vejen hjem her. 3 bagerste ruder for sådan en crafter ladvogn her med en 5% lyskengang. Så jeg kan ikke rigtig se ud eller ind, men man kan sagtens se ud igennem filmen. Så det var sådan set fedt nok. Så det var også bare lige for at vise jer den lille opgave. Der kommer mange ting ind i øjeblikket, som fylder kalenderen godt, må man sige. Så det var bare super luksus. At det er jo et luksusproblem, kan man sige. Så nu har jeg pakket bilen med alle mine ting. Og ja, så var det faktisk det, jeg havde i kalenderen for i dag. Så nu vil jeg køre hjem på værkstedet og læse af og pakke og gøre klar til i morgen. Vi skal have produceret nogle reklamer også til nogle kunder der. Så det kan være, at vi skal have taget jer lidt med på den rejse også. Så det bliver lidt sådan en blandet landhandel, må man nok sige, i opgaver. Ja, så nærmer vi os altså efterhånden slutningen på den første vlog her. Det har været super sjovt at have jer med på arbejde og vise lidt af de ting, vi render og laver. I har nok lagt mærke til, at videoen her er blevet filmet over nogle forskellige dage. Vi har taget kameraet med, når der har været nogle ting, jeg synes, der var fedt at filme og fedt at tage med. Så det håber jeg selvfølgelig også, I har synes har været fedt. Det har været mega fedt. Og jeg har egentlig en masse andre projekter i pipen, som jeg tænker kunne være rigtig sjovt også at lave noget video med. Og ja, der er noget motorcykel, der skal have noget folie, og der er noget reklameproduktion, og der er noget firma, der skal rykkes i nogle større lokaler, vi er ved at sætte i stand, som jeg heller ikke har fået taget noget video af endnu, men som jeg tænker, at det skal jeg have gjort. Der ser bare lidt forfærdeligt ud deroppe i øjeblikket, fordi vi er ved at bygge skabe og sætte vægge op og male og lægge gulv og male gulve og få installeret nyt hardware og i form af noget printer og noget plotter og noget computer og så videre.
det glæder jeg mig til at vise jer alle sammen, når det er sat op. Og når der lige er blevet ryddet lidt op, så bliver det bare mega fedt. Så det kommer der i hvert fald noget med. Det er jeg sikker på. Det kunne være rigtig fedt. Og vise det lidt frem, hvordan det bliver. Det bliver så fedt. Vi har et utroligt lille værksted, som det er i øjeblikket, herhjemme på, ja, hvad er der, 80 kvadratmeter. Og nu er vi jo efterhånden en 5-6 stykker, der render rundt på det værksted og arbejder og klakker folie og solfilm og så videre til dagens opgaver. Så det begynder at blive lidt trængt derinde, og vi begynder at mangle lidt udstyr og lidt maskiner, der har noget mere størrelse på. Så det er vi ved at få sat lidt skik på, så det bliver super spændende. Men følg med, hvis I har lyst. Det ville være fedt, hvis I trykkede like og subscribe, så I kan følge med, når den næste video kommer. Det er arbejdet på her ind over sommeren, så hurtigst muligt. Kan I have en fed sommer derude.